Så det her, det er Xpeng G9. Logoet er lidt frosset til. Det her, det er long range modellen, hvilket gør, at den kører rigtig, rigtig langt på en opladning. Så det her, det er inde i bilen. Som I kan se, den rigtig, rigtig lækker læderkabine. Sæderne her, de er både kølende, varmende og masserende. Massage får du faktisk som standard i G9'eren, både foran og bagved. Som I kan se her, kan man styre skærmen herover. Der er både YouTube, Prime Video, TikTok osv. Herover, der har du navigationsanlægget, hvor du kan se, det virker rigtig, rigtig fint. Meget responsivt. Du kan også trække den over, så du har bilen her. Så er den også 360 graders kamera. Så er den også sport mode, hvilket får den fra 0 til 100 på så hurtigt her. Og så har vi altså herom, i min optik, en af de bedste bagsæder, du kan få til prisen. Herom, Mika, der kan du det her sæde her, kan du lægge længere ned. Og så kan du lægge det her sæde ned til den her headrest her af. Og så kan du lægge, altså som i en Mercedes Maybach. Det er altså vildt til prisen. Men herom er det samme lækre show. Leder hele vejen rundt. Så har vi en USB-A og en USB-C-port hernede. Og så er der altså også varme og køl på bagsæderne. Og så har vi altså også bare et kæmpe bagagerum. Der er masser af plads herinde, mand. Den klarer fint